Halløj og velkommen til. Du Arena, det er simpelthen tilbage. Og det er sådan mig og Bimse gået og snakket lidt om, at når den gang kom, så skulle vi prøve det. Og så skrev Fortnite på Twitter, at når de rundede, eller Fortnite Competitive skrev på Twitter, at når de rundede 1 million følgere, så kom du Arena ud. Og der gik sådan cirka en time eller halvanden, og så fik de 200.000 følgere, eller meget de manglede. Og så insta, så kom det simpelthen ud. Så det spiller mig og Bimse lidt, og det var faktisk meget grineren. I kan se, jeg er kommet lidt op. Jeg kan ikke huske, hvad jeg var i før. Jeg tror, jeg havde 2500 point eller sådan noget. Det er ikke sådan meget mange point, men vi spillede også kun sådan en halvanden times tid ish. Og det startede lidt skoft med, at vi blev bollet af nogle AIs. Det er også meget hyggeligt. Men så endte det faktisk med, at vi flækkede ret meget. Og også mig, jeg fik en del kills i forhold til, hvad jeg plejer. Og så det var dejligt eksperiment Ghost. Altså det er lækkert. Det nød jeg virkelig. Og så det, man får liv på kills, det er meget grineren. Så hvis du vil se mere Arena i fremtiden, så smid meget gerne den her video et like og abonner på kanalen, og så kan du skrive ned i kommentaren, om I gerne vil se det, eller om I hellere vil se noget normalt, eller I godt kan lide det sådan lidt varieret. Jeg plejer at spille Arena en gang imellem, men det er ikke så tit, men det er lidt sjovere i duo, end det er i solo. Det er alt sjovere i duo og squats, end det er i solo. Så ja, lad os bare komme i gang. Arena, hvad går der Arena skin, Bimse? Det må du vide. Alt om tryhard. Tryhard skin, okay. Så skal vi ned i de grønne her, okay, godt se. Jeg tager en aura på. Er det hende? Okay, det er tryhard. Det er tryhard. Det er Cylon. Brugte han ikke meget hende i en periode? Jeg har ikke. Jeg er ret sikker på, at titter på i customs. Skal lige have en guld backblink. Så ved jeg godt, det er tryhard ikke at backblink på, men jeg skal have backblink på. Så. Jeg tror, jeg tager blackship. Ja, det kan jeg jo så ikke. Nå. Men det er også tryhard, det kan jeg godt se. Altså så jeg har sådan en tryhard ind. Den der mongrel, han altså bruger den der kløver der. Jeg har ikke spaden. Det er en mistake. Men jeg har spaden. Så der er det, nej, du har den der Star Wars stjerne. Ja, jeg ved godt, for den købte jeg fordi den var her sød. Nu er du bare sådan en tryhard, den er fucking tryhard. Hvis du har den på, så er man bare en gamer, man. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg købte den i sin tid, for jeg synes den var her sød, og nu er det bare sådan en tryhard skin. Fordi den ikke larmer så meget, eller hvad? Jeg aner. Er det bare fordi, der er nogle sådan streamers, der har brugt den, eller andet? Jeg har ingen idé. Det kan være begge idé. Jeg har den ikke, så jeg kan ikke svare på den. Nice. Og så deler man points. Points. Skide godt, du er næsten et ord. Points. Det er nok. Ja, han cracked 90. Ikke nogen ads. Nice. 200 lige ud. Skide godt. Cracked. Nu sidder Jens i med Pokemon. Cracked igen. Nice. Hvad er det, det ser når det er Iron Man? Ja, det er jo tæt på. Jeg bokser mig lige ind og starter min record. Okay. Jeg nakker bare jer, man. Wait, er han ikke, får man ikke hans våben i det her? Nej. Og det er faktisk meget lækker. Kun kort. En 1 HP. Det var ikke ham der. Han er nok ham der. Ham den anden er virkelig sådan 1 HP. Han bruger en bandage gun, han død. Det er helt dejligt, at der ikke er nogen spøgelser, der kommer ned i hovedet på en. Ja, det er fedt, ikke? Jo. Er Shadow Meat så heller ikke det her? Nej, altså. Okay. Eller det kan godt være. Ingen. Er der henchmen, kan man se? Ja. Okay, der er en person der nu. Cracket den ene. Det er Dynamo skin. Ja, han har lavet ramt ham igen. Knocked. Jeg kan bygge. Han der. Jeg blev lige griefet af den henchmen. Ja, men det gjorde han også. True. Mås. Fejfart. Jeg sleeper lige lort. Okay, ja det. Han er ude. Jamen, oh, fuck. Ej, der er en box om ham. Det var ikke mening. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Vi blev griefet af en henchman! Ej, der døde i begge to. Jeg tror, han døde også, gør han ikke? Jo, for jeg døde ham, og jeg spækker ham ikke. Død begge. Henchman på tavlen. Ja, der var ikke nogen shotgun her, kan jeg sige. Fuck. Nej, det var dårligt det der.
Jeg ramte en for 93 med en burst. Finder han en shotgun. Oh, der er en shotgun. Du har ham, der nakker mig, tror jeg. Nej, det var det ikke. Altså, der fungerede bursten jo meget fint, kan man sige. Nej, ja. Åh, nej. Der blæste simpelthen lige griefet af han. Altså, vi vil griefet AI's indtil videre, føler jeg. Hvad sker der her i det? Hvad sker der, den der henchman? AI skider sig ikke af. Okay. Jeg har nok ikke lige lov til den gerne. Der kunne man ikke bygge. Der blev jeg simpelthen også lige griefet af egen. Altså, det går meget godt, kan man se. Åh. Okay, det her spil, de her bots, de kan ikke lide os. Nej. Holy shit. Først okay, ah, det er Iron Man. Det, nej, okay. Jeg skulle lige til at lande ind i et rum, så Iron Man stod der, så landede der lige lidt nede. På ikke noget våben. Der er en bomb der. Strækker fik. Nej, jeg har ikke skyde med min shotgun. Jeg ved ikke, jeg helt nede. Jeg ved ikke, hvorfor ikke noget. Min shotgun skød ikke. Jeg står bare og kigger på ham. Det gør vi. Er der en, der skubber mig? Jeg er nødt til at skubbe igen. Hvorfor fanden blev jeg skubbet der? Ej, han er ikke død. Nej, Iron Man har i sådan et HP. Jamen, det var ikke han. Det var sådan en lille pink skin, eller hvad? Ja. Der er en nede for mig. Okay, jeg one pumpet. Din pump, den går underværker lige nu. Han havde en big pump. Vi cracked ham på dig. Nice. Lock. Men han kørte væk, jeg ved ikke hvorhen. Oh, nej. Det ser da smooth ud, når man rammer. Fuck, han crack nu. Død. Wait. Så den anden. Jeg fik den anden ball. Og det var den anden der. Ja, men der er et andet hold her. Fuck. Oh my god. Der er simpelthen en, der nokker en med et sniper nu, skal på 2 meter. Det er fandme hurtigt. Det var en, der var 50-50 af min kist, og så ja. Jeg var lige nødt klare mine daily challenges, og så lige vil klare de der Fortnite-mærs challenges. Så var der en, der no-scope mig 2 gange i den samme fight. Og jeg overlevede med 3 HP eller sådan noget, og så døde han. Det var fortjent, synes jeg. Pumps. Kun blå. Nej, der er en big pump der. Den tager du. Jeg har chuck flashes. Nice. Der er også nogle omkring. Ja, garage. To du her. Nice. Åh. Skide godt. Men jeg har bare frik for fravær. Det er godt. Cracket den ene 2 gange. Ja, knocket. En knock, ja. Den anden har cracked. Nå, nice. En ekstra big bomb nogle steder. Hvad er det ville kun én big pump i stark? Hvad fanden? Ja, det virker ikke som stark. Nej, det er godt nemt ikke. Det må være en eller anden sted. Ja, yeah, er det burt da. Jeg lavede et L. Take the L. Han er en om 100. Efter OB, nice. Okay, det var flot L, de har lavet, synes jeg. What the fuck? Jeg mistede sådan 3 skud på en, der var kød. Det er jeg også. Det er også uheldigt. Det er crack. Han er hvide. Han ramte ud igen. Han er 1 HP. Ja. Fuck. Han har ramt 50. Han er crack. Knocked. Shaker. Der er flere end nord for. Okay, jeg shaker lige om jer. Så måske du har ham, jeg ramt. Så han glidede. Nice. Jeg har ikke nogen big pumps. Altså, hvad fanden sker der? Det ved jeg ikke. Epic. Ja, det er der. Vi er flyvende. Ja. Yeah. Wheelman! Og lidt punchcard. Jeg ved. What? Hvorfor tog jeg forlammet? Det vil du ramme den i noget væg, inden du rører hen ned. Der kommer et hold mere. Ja. De spammer bare mig. Cracket den ene. Jeg er lige fra det andet hold. De bliver sgu bag for os nu. Skød hende her. Hun har en big pump. Nice. Jeg gætter bare ind. Det virker ikke. Crack. Oh fuck. Cracket her.
snakket. Det var slet ikke godt. Jeg hader, at jeg ikke kan få nogen væg. Jeg kan ikke få nogen her, Mads. Jeg fik hans væg. Jeg fik hans kone. Det er den anden boks nu. Han er ude. Åh, mig. Jeg har hans væg her. Cracked. Der er en mere inde i et eller andet sted. Ja. En er cracked, ham er guldbyen. Han har lige fået healing for kills, tror jeg. Ja. Der er en nede under han, mig. Han er hvid, han er hvid i guldbyen. Nice. Der er en eller anden nede under mig også her. Ja. Nok, jeg fik nokket på en, det var ikke fortjent, men det er også alligevel let. Der er en, der rusher ud i zonen. Okay, jeg må tage heal til... Det kommer til at gå ondt, det der, vi skal bare ind. Fæstel. Det kan være rammer. Vi gør den ene, tror jeg. Ja, det var. Jeg kan revive dig her. Det er mærkeligt. Ja. Prøv at holde den. Ja, det gør jeg også. På mig. Fed. Kan du holde mig i 5 sekunder? Ja. Okay, der kan jeg sådan. Godt, jeg synes, jeg gør det godt. Godt hold. En arm 35. Han er ramt 100, også nice. Den anden. Begge pæne løb. Jeg misser igen. Cracket den ene. Jeg ved. Han er ramt mig simpelthen. Igen. Han er ramt igen. De kommer til at sidde fast i zonen. Det kommer til at gå rigtig ondt. Han er den ene knocked. Det kommer til at gå rigtig, og han skal ud. Altså dør han. Han skal fandme mange floppers. Jeg kan også godt, han har det, men er du helt lidt, just in case? Ja. Han sidder bare ude og kål eller eller andet. Ja, jeg fik kill på ham der. Jamen, den dør også nu. Jeg har sådan en her, just in case. Nej, det gør, okay. Han, det ved ikke, hvad han lavede. Det var noget af en healer, han gik efter det. Ja. Oh, ja. Det var ikke dumt, der fik også en masse point. 9 kill, ja, det var ikke dumt. Hvor mange havde du? Jeg havde 9. Og jeg havde 11, jeg havde 20 kill. Ja, det er ikke dumt. Det er lige et kill, det der. Ja, han står bare. Han er nede med mig, han er fanget. Jeg har fanget ham. Jeg er godt fanget. Det er mit HP, det er det. Så havde vi bare ligesom om, at jeg mistede den landing her. Jeg er på mig. Wait, han er low. Sarko-botten fik ham. Jeg har gudetøsten. Okay. Og vel lige klistig eller en stakkeord. Du havde set det. Får du ikke stadig kælden? Nej. Det er mig også. Fuck, han smater på mig. Du ham, jeg fik ham der, du har ramt. Han smater, han er lige ved inden ved siden af. Ham 24. Han har ramt 100. Så er det bare gate ind, jo. Det kælder jeg, kan jeg godt bruge på side. Fik du den? Ja. Nice. Jeg har en bedre penge ham her. What? Nice. To mand ud bag reboot. Okay. Jeg skal bruge noget mat. Jeg har 0. Ja. Her, lad os bare tage dem her. I nede... what? Jeg kan høre den ene. Sådan er bag 3. Ja. Fragget ham der. Jeg fik en. Low. No, wait. Okay. Jeg vidste ikke lige, hvor det var. Vi satte lige på, at der ikke er nogen inde i warehouse. Oh my god, du skal have den der kønne. Nej, han er meget lige nu. Fuck. Ellers så kommer jeg ud af trade risk. Ja, du kan bare komme af med. Du kan stå og ride him, PC. Okay, nice. Nej! No! So close. Jeg håber simpelthen bare en. Okay. Nå, okay. Så looter vi da ham bare lige her. Jeg tager lige de her minis med. Ja. Lad os lige få en her nu. Kan jeg bare hoppe på en ind i ens box? Ja. Crack. Der er en, man ikke bare skal have på en ind i ens box. Ja, de er døde. Nogle af dem. Men det var ikke dig. Nej. Der er stadig en mere her. Og en der er ude af crash pad. Ja. En der. En frag. To low. Ah, what? Skyd op igen væggen. Ja.
Fedt nok. Eller der er lidt hurtigere, det tror jeg. Nåååå, det gør det. Har du sniperskud? Jeg har 4 i den her. Ja. Stak I bare af, eller hvad? Vi skulle lige have all damage kills, så er vi lige bare væk. Ja. Det er nok. Nok. Nice. Den anden står i den anden. En gang i. Correct. Oh. En big pump. Hey, jeg skud. Ja. Jeg er blevet konet her. Ramt 79. Det er han slender også. Ramt den, nok en. Han er low. Nice. Det går meget godt som en dobbelt V-kriger i dag. Det er meget sjovere. Ja. Han rammer ikke. Fragget. Getting in. Han løber rundt med svampe ham her. Det er lidt spændende. Det er meget spændende faktisk. Altså, man kan da hurtigt tage dem, men det giver ikke sådan vanvittigt meget liv. Nej, der er nogen derinde. Okay. Okay, jeg satte lige den værste ramme i mit liv. Ej, det er ikke så kønt. Det vil jeg gøre det. Oh, de to er nede. Jeg kan ikke bygge nogen steder. Jeg er død. Oh my fucking god. Altså, der var halve væg over alt her. Jeg ved ikke, om de hører jer ved Riz. Det tror jeg ikke, fordi de sidder bare ikke siden. Fuck! Nej. Og selvfølgelig har han i den der. Prøv at se, om du kan komme ned på mig. Nej, han er high. Sted. Nice. Hvad er det begge? Ja. Du er en gud lige nu. Du skal skynde dig ned, mand. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg rammer så meget lige pludselig. Jamen, jeg falder sådan ned, ikke? Jeg vil bare lige hurtigt kigge, så går jeg lidt for meget ud over kanten. Så falder jeg ned, og så er der bare halve væg under halvdelen af det tag der. Så man kan ikke sætte noget som helst. Så jeg holder bare skaren i bunden af hovedet på, at jeg dingede den 3 gange. Det gør jeg ikke. Så jeg ikke. Jeg spliver ham der. Han er nok den ene i stormen. Så det er to mod en mod en. Jeg tror ikke, han får ham op. Han er low. Død. Nej, så er det en tilbage. Han sidder deroppe, ja. Han har ikke meget liv ham der. Han er død. Han er også bare jordens heldigste. Jeg bomber ham for 110, og så får han mig. Huiha. W kriger all the way. Mange fik jeg den her gang? Jeg fik da mange kills lige pludselig. 13? Jeg havde 10. Ja, 13. Det er ikke dumt det her, Bimse. Velkommen tilbage til Due Arena.